Allan Riber, du er næstformand i MTB Kolding. I er her til MBT 8T i Aabenraa cykelløb. Hvad forventer I i dag? Jamen, først og fremmest så skal vi have en god dag, hvor der er godt med race. Vi har en masse ungdomskører og også nogle seniorer med, så vi skal have et godt løb. Er det første gang, I skal køre løbet her? Nej, det er min anden gang. Så anden gang for jer begge to. Hvad forventer I af løbet her i år? Jeg forventer jo, det bliver godt, ligesom det plejer at være. Det bliver bare lidt mere fedt, jo. Masser af hygge. Masser af hygge. Ja. Og sjov team med alle de gutter her. Vi skal hygge os, og vi skal have det sjovt. De første 500 meter vil være en masterstart, hvor jeg vil køre master. Og det betyder, at vi kører ned af sporet her og følger ruten ud på vejen. Og når vi kommer ned til hjørnet ved den hvide gård dernede, så bliver løbet givet frit op ad en bakke. Lars, nu er du ude på ruten, og hvordan synes du, den ser ud lige nu? Jeg synes, det er fint. Det første halve omgang, starten, det er lidt pløret, men det bliver hurtigt kørt væk, så det er fint. Det er et fint spor. Stor ros til sporlæggerne, det er sgu. Det er udfordrende, især for de tunge. Kenneth, du får Ribe Cykellærer. I står her for at hjælpe rytterne i dag. Hvordan kan det være, I har valgt at være her? Det er jo for, at alle rytter de får en god oplevelse. Hvis der er nogle problemer, så kan de komme forbi. Og så kigger vi på det, og ser om vi ikke kan få løst problemer, så de kan ud og cykle igen. Har I hjulpet nogle rytter i dag? Ja, men der har været nogle stykker forbi med noget problem med lidt gear, og hvor kæden lige skulle skiftes og smøres lidt, og en enkelt med nogle bremser. Så jo. Hvordan er der gået ud på ruten? Jamen, det gik egentlig okay. Den er ved at tørre en lille smule op nu. Så det er lidt mere sikkert. Så nu burde vi kunne køre hurtigere. Det gør vi så ikke. Ligger nummer 3, 5 omgange i 3.52. Så er det fint derude. Rigtig lækkert spor. Hvordan ser ruten ud? Den er pløret, men den er fed. Det er helt vildt fedt. Der er nogle af bakkerne, der er sådan en lille smule flade i den forkerte retning, og så tænker man, ej, punkteret. Er batterierne helt flade nu, eller hvad fanden er det lige, der foregår? Men så viser det sig, at det er fordi, det går bare en lille smule opad, og så bruger man bare helt vildt meget energi. Men det er en fed oplevelse, en dejlig oplevelse, og lækker vejr, og god musik, og ja, godt arrangement. Så tommel op. Hvad siger du til ruten derude? Ja, den er ekstremt hård anden gang. Men ellers er det rigtig fint. Den er blevet tør, og den er ikke så glat, som den var i første omgang. Godt tilrettelagt. Fint. Vejret passer os perfekt. Så det er kun benene, det er galt med.